Grundlovsdag siger Danmark farvel til den længst siddende statsminister siden 2. verdenskrig, Poul Schlüter, sov stille ind, 92 år, omgivet af sin familie den 27. maj, og den 5. juni bisættes han fra den smukke og traditionsrige Holmens Kirke, blot et stenkast fra Christiansborg, som kom til at betyde så meget for den tidligere politiker, at der er tale om en historisk begivenhed, ses også ved, at TV2's hovedkanal har ryddet en stor del af middags- og eftermiddagsfladen, når Poul Schlüter bisættes. Schlüter var medlem af Folketinget i 30 år, leder af det konservative Folkeparti i knap 20 år, statsminister i mere end 10 år og medlem af Europaparlamentet i 5 år. Biseltelsen finder sted lørdag den 5. juni kl. 13, hvor Københavns biskop Peter Skov Jacobsen forestår bisættelsen. Efter bisættelsen holdes en mindehøjtidelighed i Børssalen i København fra kl. 15. Her taler statsminister Mette Frederiksen S. og formanden for det konservative Folkeparti, Søren Pape Poulsen, ligesom der vil være klassiske musikindslag under HOJ-tidligheden. TV2 etablerer et studie ved Børsen, hvor Poul Erik Skammelsen er vært. Han vil sammen med politisk kommentator Søs Marie Serup og TV2 Sekunder politiske analytiker Peter Lautrup Larsen, der har arbejdet på Christiansborg og med dansk politik siden midten af 1980'erne, runde blandt andet Poul Schlüters betydning for Danmark, dansk politik og det konservative Folkeparti. Panelet får også besøg af en række kendte gæster, herunder tidligere statsminister. TV2-korrespondent Divya Das er fremskudt vært ved Holmens Kirke og senere ved Børsen, hvor hun interviewer nogle af de inviterede gæster til henholdsvis bisættelsen og mindehøjtideligheden.